back. Okay. Der er også en lille dør over hende. Det må betyde, at hun er klar til at gå med, I guess. Ja, den har allerede set det lortetip. Og loading screen of awesomeness, I guess. Man kan se en trappe og lidt af hvert. Tab your game by visiting a restroom. Okay. Those guys was stealing everything fast for saving my life. Where on earth did you find them? Never mind. I don't want to know. There's still people alive out there. We can't afford to have any infected in here. Okay, okay, godt nok. Det er okay. Den der bliver fucked, dem tager jeg ikke med. Okay, hvordan var man tjekkede sit... Hvordan fanden var det, jeg tjekkede mit ur? Jeg gider ikke. Level up. No skill move. Nice. I guess. Okay, ur. T! Fuck er det for en åndssvag key og have den på? Okay, hvad er klokken nu? Den er 5, så der er 2 minutter til, at jeg skal give et summary. Så kan jeg jo lige udforske lidt herinde. Cafeteria. Okay, lad os se, hvad der er derinde. Kom så! Yeah! Hvad fuck? Det er ulækkert. Nej. Smid det. En melon. Jeg hader melon. Kun vandmelon, det er det bedste. Coffee. Nej, mælk! Mælk! Det var godt. Og juice har vi også. Lulu, du tager det der juice her. Kom. Nej, vi skal ikke... It is real. So big, motherfucker. Fuck, man. Okay, vi tager fire axe. Okay. Okay, vi kan lige så godt samle nogle supply, mens hun... Hold kæft, hvem der har fået en ny hylde! Oh yeah! Jeg vil give den til min datter. Hør min dejlige datter. Hvis det gider dig ikke. Hør min dejlige datter. I will wish there were other kids around. Other kids! Jeg må redde nogle børn! Go! Okay, hun skal have sunbreaks. Oh shit. Okay. Vi går lige ud og kigger efter nogle børn til hende, så hun kan lege med nogen. Men jeg tror ikke, der er særlig mange voksne, der tager sine børn med til sådan et sted her. Nej, det tror jeg ikke. Er der overhovedet noget vandland? Hvis der ikke er, så bliver jeg fandme skuffet. Der skal være et vandland sådan et sted, der er jo mega varmt midt ude i Nevada, Amerika, ørken. Fuck. Ja. Hvad er det for noget lort? Der har bare været et badeland. Vi skal finde et badeland. Så bader folk nok bare i et springvand eller noget. Godt. Sådan der. Okay. Running. Vi løber stærkt afsted. Oh yeah. Baseball bat! Vi tager det big of shit. Oh god. Mad. Chips. Jeg elsker chips. Er det nachos? Hvis det er nachos, så smiler jeg. Nej. Vis mig nu, hvad det er for nogle chips. Chip dog. Chip dog? Det lyder ulækkert. Nok derfor det var i skraldeposen. Prøv, der var den anden. Box of nails, det har vi jo allerede prøvet. Folding chair. Ja, så skal vi lige lege... hvad fanden det hedder? Wrestling. Ja, vi går ud og lege wrestling. Kom så. Samler den lige op igen. Nej, den var nede ad trappen. Oh my god. Løbe. Stærkt afsted. Fuck, det var tungt, siden I går så langsomt.
Jeg går hurtigt om hopper. Hoppe. Der er de der store dimser igen. Jeg har 2 af dem. Og så smider vi en økser noget. Jeg tror det var den der var brugt. Godt nok. Whatever. WWE SmackDown! Oh yeah! Det er sejt. Ja da. You like that? Okay, vi skal prøve at finde noget sejt. Styler en tøjler. Det er den der børnetøjsbutik. Der går vi ind. La. Og det mest geniale er, at så er der selvfølgelig en legetøjsbutik ved siden af. Det er mega genialt. Oh god. En zombie-maske. Den skal du have på, min ven. Så er der dobbelt så meget zombie. Oh my god, den kunne flyve. Hvad er det? Det er løgn. Pyjamas. Kom væk. Den beholder vi. Fuck, hvor er den sej. Ja, det siger jeg kun for sjov. Jeg kan huske det. Kan vi forstå kommentarer? Hvor sejt, mand. Okay. Destroy. Fuck, det er gangster. Jeg synes, jeg hører nogen snak. Der er nogen, der snakker. Hold kæft! Hvor sejt! Hvad? Det var det der nye trick der. Giant die. Nice. No, we can't! Vi kan ikke være venner. Oh my god. Fireworks. Hvad? Det er sådan noget, man køber for hvad? 100 kroner, og så er den brugt på et sekund. Vi tager den her robot, Bjørn. Den skal Katie have. Den må hun også godt få. Men jeg skal lige have et hul i røven, så hun kan begynde at knæppe med den og alt muligt. Så. Nej, man kunne faktisk! Og nu er så bare halal slagtet. Okay, hvad skal jeg lige for stemmen? Oh yeah. Prøv lige at snakke igen. Hello! Fuck, det bliver min datter fandme glad for. Med hul i og det hele. Men det er jo ikke min søster, der skal knæppe den for helvede. Det er jo... eller min datter, der skal knæppe den. Oh my god, det var en dreng, der skal så. For helvede, kan man ikke få den med en pik? Jeg kan bare sætte en økse fast i det. Så er det godt nok. Du. Jeg elsker seriøst det der musik der, det er mega genialt. Lag! Okay, nu skal Katie alligevel starte Sunbreak, så det er jo meget godt, så kan man også lige få en teddybjørn. En lille teddybjørn, i stedet for sådan en hylde. Men jeg skal finde en gaming PC til os, så kan vi sidde derinde og bare game for vildt, mand. Oh yeah. Tip. Save your game by visiting a restroom. Okay. Items with the red jacket can be used to make combo weapons. Okay, det er sejt. Okay, godt nok. Okay. Katie will need some breaks. Okay, nice nok. Sejt. Og vi har et stykke some breaks. Det er da bare mega godt. Okay. Katie, vil du tage imod den her bjørn? Det er ikke tid til sunbreaks. Ja, det ved jeg godt, men du skal have den her bjørn. Tag nu bjørnen! Oh my god. Selvfølgelig, den er jo ødelagt, så kan jeg jo ikke give den til en. Oh my god, hvad hun får en kredsen røv. Den gider jeg ikke have, jeg vil den her. Oh yeah! Okay, hvad er klokken lige nu? Et halvt minut. Godt nok. Det vil jeg ikke. Så kan vi lige udforske stedet dernede. Hvor stort må det egentlig er hernede? Storage room. Hvad fanden laver du herinde? Fuck nogle gamle ting. Altså wait. Hvor sidder du herinde helt alene? Okay, det kan jeg egentlig godt forstå. Jeg skal nok lukke døren igen så. Nu skal jeg nok lukke den. Så.
Fedt, man. Så kunne lige lukke døren igen. Det er fandme godt der. Bricks. Mursten. Mursten. Open. Er der nogen herinde? Okay, det var da et røvkedeligt lokal. Anim, Skylar og Chris. Det var godt, det er ham der fra omklædningsrummet. Kan jeg se din penis nu? Nej, jo. Det er også ham der fra omklædningsrummet. Dem der fra omklædningsrummene. Prøv at se mit nye outfit, de er bare...